Hej og velkommen. I dag skal vi vise jer, hvordan I ændrer jeres temaer på jeres GIMP. Som I måske har set i de andre videoer, så har de måske deres GIMP sort eller en anden slags farve. Det skal vi vise jer, hvordan I gør nu. Det I gør, det er, at I går ind i GIMP, eller det er, at I går ind på den hjemmeside gimper.net og en masse andet. Jeg giver et link i description. Så trykker I, så skal det meget gerne se sådan her ud. Så går I ned, hvor der står så trykker I download. GIMP. Ja, det kan godt tage lidt tid. Men simpelthen siger vi at downloade det, så kan I gå ind og tjekke nogle af mine videoer. Jeg synes personligt selv, det er tiden ved at gøre det her, fordi det får en til at virke lidt, det får en til at, ja, hvad hedder det, en til at blive lidt mere interesseret i det igen. Godt, så åbner I jeres fil, så hvis jeg vinder, så åbner det her, så dobbeltklikker I på den der, så trykker I next, så trykker I next igen, så trykker I install, så vil jeg installere det. Så hvis I har Windows 7 eller Vista, så popper det her op. Det skulle du meget gerne ikke gøre på XP, men ja. Så installerer den. Trykker I finish. Så ude på jeres... Hvad fanden er det nu? Jo. Så finder I den, som hedder GIMP. Der. GIMP temaer. Den der. I kan også bare gennem på skrivebord, så kan I finde den igen. Ellers så må I nu søge efter den. Eller husk, hvor I gemmer den. Ellers så ligger den som regel. Så ligger den programmer. Så skal den meget ligge under GIMP, så ligger den under bin. Og så ligger den der. Hvis jeg kan gøre det, prøv at downloade den igen, og så prøv at lægge den på skrivebordet. Okay, I åbner GIMP tema, dobbeltklikker på det. Så siger show preview. Nej, det behøver I ikke. I finder et tema, I synes, der var fedt. Og så, vi kan også lige gøre den stor. Så finder jeg I godt kan lide. Nu skal vi se, om jeg kan finde det, der er mest populært. Det er det der. Ja. Det er et rimelig kendt et. Det er nok det, jeg har set på rigtig mange af dem. Jeg synes personligt selv, at sådan noget som den der, den er fed. Men det er noget, jeg selv vurderer. Så når I har fundet et, I godt kunne lide, eller et, I godt kan lide, så trykker I på OK. Så kommer den her op. The file, bla bla bla, vil blive overskrevet. Er du sikker? Ja. Ja, det skulle ikke undre om jeg hedder Rasmus, fordi det gør jeg. Godt nok. Så åbner jeg GIMP. Som I kan se her, så måske hvis I har lagt mærke til det, så er den her load-linje hernede, den har ændret sig. Det er måske noget, I kan se så meget nu. Det kan I tydeligt se, så snart I åbner men ellers så kan I se det sådan her. I kan se her, at hvis det er, jeg går herned, og jeg siger for eksempel ny, så kan I se, så det her har ændret sig en lille smule. Måske, men det er måske ikke det bedste sted at vise det. Hvis vi lige siger ny, ja, filtre, hvis jeg sløring, sådan der. Som I kan se her, så de her, de bliver ændret nu. Det er noget, jeg kan eksperimentere med, og det kan gøre GIMP, som sagt, det kan gøre GIMP lidt sjovere, og ja, få en til at arbejde med det igen.